Jeg har fået til opgave at fortælle lidt om proteiner. Aminosyrens opbygning ligger i, hvor er min pil henne? Her. At herover der ligger carbonsylgruppen, og herover der er aminosyregruppen. R'et hernede repræsenterer den variabel der er, som laver forskellen på aminosyrene. Vi har C'er, carbon, vi har H'erne, som er hydrogen, vi har O'erne, som er oxygen, og vi har N'erne, som er nitrogen. Og heroppe der sidder selvfølgelig en dobbeltbinding, og hernede ligger der enkelte bindinger, som er en elektronbinding. Forskellen og ligheder på aminosyre. Vi har carbon her, og vi har carbosylgruppen her, og vi har aminosyregruppen her, og herude så er der kun en enkelt hydrogen sat på. Herover så har vi hele strukturen herover, som er variablen, hvor at aminosyregruppen her og carbosyl den er her. Og det er det samme, der gør sig gældende herover, hvor den variable gruppe den er herover. Og selvfølgelig her også igen, hvor at den der og den her bliver ved med at være ens. Går vi lidt videre her. Når det opbygger et protein, så er det alle de her aminosyregrupper, som bliver sat sammen i en peptidbinding. Og når de sætter sig sammen, så adskiller den, så smider den vand væk, lad os kalde det det. Og så binder den sig sammen her, på den der. Jeg kommer tilbage. HN, den binder sig herover på sædet. Og så har du starten på et protein. Protein er selvfølgelig en lang kæde af aminosyrer, som er sat sammen. Som du ser her, så har du alle dine aminosyrer, som ligger på en lang kæde. Og her kan du så se et aminosyre. Og det udgør så et protein. I forhold til insulin, så er det 2 lange kæder. En med 21 aminosyre og en med 30, som er sat sammen. Men det er jo stadig, den er meget ens med proteinet, bare hvor at her der er 2 kæder, der sidder parallelt med hinanden, og med proteinet er det en lang kæde. Ja, det var sådan set det.